var det egentlig dejligt langt om længe at få Hugo Lloris på mål. Nu vil folk forhåbentlig også stoppe med at skrive det konstant i kommentarfeltet på de her videoer. Lad os se, hvad de siger til det på sidste episode. I godt nok meget sjovere alle sammen. Hvad så alle sammen, og velkommen til, hvad der formentlig bliver sidste episode af Adventure Dysten. Så ja, jeg fik købt Hugo Lloris på mål, og så var der en hel masse af. Jeg vil faktisk gerne sige, det var faktisk fucking sjovt. Der var en masse af, der skrev på sidste episode, at jeg skulle købe, men den der tilbage. Og da jeg så kommentarerne, var egentlig bare sådan lidt... Okay, den havde jeg nok set lidt komme, men fair play til alle jer, der lavede jokes med sidste episode. Det var faktisk, I fik mig til at grine. Lad os se det sådan. Men i hvert fald, vi har holdet her, som I ved fra sidste episode, kom en barbe, altså nogenlunde godt igen mod Costa. Jeg kan måske lige få den sidste slutspurt her, men Costa ser altså stadig ud til at være den, der har ligesom de upper hand med 2 mål over en barbe. De er altså på 15 mål. En barbe er på 15 mål, og Costa er på 17 mål. Det vil sige, at der mangler 3 opgraderinger på Costas side. Det vil sige 3 mål, og 5 opgraderinger på Mbappes side. Så det vil altså som sagt også sige, at for det første, så er der meget stor sandsynlighed for, at serien afsluttes i denne episode. Og for det andet, så det skulle være meget overraskende, hvis Mbappe nåede at komme tilbage. Men hvem ved? I hvert fald, sådan ser holdet ud, og jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe direkte ind i første kamp i denne episode. Og i første kamp i denne episode har vi et... Hvorfor måtte vi starte holdet egentlig? Det kan jeg ikke rigtig forstå, fordi vores hold er sådan meget højere rated end deres. Så hvordan kan det være, at vi møder starter hold? Nå, okay, fuck it. Men ja, lad os så i det mindste bare håbe, det her er en af dem, der quitter efter sådan 2 minutter spil. Sådan der, Isetic kommer igennem her, og vi har ikke rigtig nogen med, så skal vi bare tage hele turen med ham? Ja. Yeah. Jeg har ikke nogen spillere med desværre, så det må vel være ham, der ligesom slupper mål. Det er i hvert fald ender til os. Det er godt vundet, det der. Den får Costa lidt heldigt. Kommer udenom Costa her, så skal det også være 2-0 Costa. Hvordan rammer han stolpen der? Det er godt vundet. Frem til Mbappe, der modtager bolden højt op. Kommer udenom forsvarsspilleren der. Mbappe, kan han gøre det til 2-0 i stedet for? Og det gør Mbappe altså. Her vi kommer foran 2-0, og Mbappe nu kun et enkelt mål bag Costa. Det kan faktisk godt blive meget spændende alligevel. Fint spil. Okay, det var ikke lige der, den skulle ligge. Costa får den faktisk. Og så trykker jeg aflever til Mbappe får målet her. Ja, det var faktisk en fejl. Jeg tror ikke, Costa kunne komme udenom det her, som I ved, jeg har den der regel med. Hvis jeg føler, at spillerne kan komme udenom selv, så spiller jeg i bolden. Så ender forsvarsspilleren så bare med at stå helt stille, så Costa faktisk ligger den ind til Mbappe, mål han selv kunne have fået. Så det var ikke meningen. Men jeg kan altså sådan set, hvis den skulle falde til nogen, så skulle det i hvert fald have været Mbappe, fordi nu bliver det bare endnu mere spændende. Fin bold op til Mbappe. Mbappe er efter hattricket her 1-1 mod målmanden. Mbappe skal selvfølgelig være 3-0, for går han ikke ud i den. Nå, okay, Mbappe scorede alligevel. Så Costa var på 17 mål, Mbappe på 15. Nu er Mbappe på 18. Og efter det, så må det vel betyde rage quit. Ja. The fuck just happened? Altså okay, Costa 2 mål, men stadigvæk. Eller 2 assist, sorry, men stadigvæk. What? Costa skulle i hvert fald have scoret mål, og det kan vi vist alle sammen godt være enige om. Den, hvor han rammer stolpen. Aner ikke, hvad han havde i tankerne der. Men wow! Det vil altså sige, som I alle sammen ved, at når der er et rage quit, så får de bare et mål, begge to, hver. Så det vil altså sige nu, Costa er på 18 mål, Mbappe er på 19 mål. Sikke et comeback! Right. Opgraderingstid er det altså blevet, og vi kan se, holdt her. En enkelt opgradering bliver til på Costas side på grund af ragequittet. Det betyder altså, at jeg vil gerne have en offensiv forstærkning igen. Det føler jeg sådan er mest fair. Det giver ikke rigtig nogen mening, at jeg i hvad der nok bliver den sidste kamp, skifter en defensiv spiller på Costas side, fordi hvad kan han bruge det til? Så han får altså en offensiv indskiftning til at hjælpe ham med. Måske at stadig nå at vinde serien, når der er altså ingen ringer end Sadio Mane, som vi sætter på højre kanten. Fuldstændig vanvittigt kort. I kender ham alle sammen godt jo, så det skal nok blive rigtig, rigtig spændende. På de tre andre pladser herover ved Mbappe har altså valgt at opgradere, som jeg plejer at gøre det der med, at vi har en rare sølv spiller. Ham bruger jeg bare 2 opgraderinger på, så jeg opgraderer den til en direkte rare
venstre bak, så det går jeg altså ind og gør her, og vi finder ham lynhurtigt. Det er altså ham her, ingen ringer end Dalbert. Han havde pace, så det var derfor jeg valgte ham. Og så har vi altså også en opgradering først på venstre kanten. Hvis jeg går ind og leder der, der har vi altså Jesse Rodriguez, sætter vi ind i stedet for. Igen, fin pace, fin dribling og det hele. Han har også det, der skal til for at hjælpe Mbappe med at få det sidste mål og vinde serien. Og så har vi altså også intet ringer en... Han er en CDM. Ham finder vi lige her med det samme. Det er altså ingen ringer end Fabinho. Jeg tænkte, det skulle være sådan nogenlunde fair matched med Fabinho og med Kante. De nyttede ikke, hvis jeg gav for eksempel sådan en som Valbuena eller Benarfa over på Mbappes side, fordi så ville det være unfair, at Costa havde Kante som en lille defensiv spiller. Så det er mest, egentlig bare mest af alt at gøre, det er, at jeg ligesom har sammenlignet dem på, hvad de er gode til. De begge to er jo sådan set fine i afleveringer, de begge to er fine, altså mere defensive minded spillere, kan man sige. De begge to kan ikke rigtig skyde ud fra, så det er sådan lidt der, jeg har valgt at sammenligne dem på. Så det er sådan set sådan holdet ser ud. Så ja, Mbappe et enkelt mål for at afslutte serien, Costa hele to mål for at afslutte serien, så det bliver altså voldhammerligt spændende i den sidste kamp, som vi går ind her med det samme. Og i hvad der formentlig bliver aller sidste kamp i den her serie, møder vi altså et således fuldstændig galt Premier League hold med både Once to Watch Mane, 88 Son op foran, han har Smalling Footies, why though? Så har han 2 timer siden spiller også, så ja, yeah. Well, det bliver en udfordring. Åh, wow, det var vildt spillet af min modstander der. Wow, at man bare casually laver sådan en dragbag aflevering. What? Fair play. Costa med bolden her. Jeg bare befor den. Finder Costa igennem der faktisk. Costa skud på mål. Det var chancen, Costa. Har den stadigvæk her en Mbappe måske? Kan vi få den der igen? Vi får den med Jesse. Costa skyder ud fra. Gør det til 1-1, Costa! I don't believe it. 19-19 i sidste kamp. Det næste mål bliver afgørende. No fucking way. Det her, det er ultra spændende. Fint spillet, Costa. Mbappe, hvad lavede Costa der? Okay, Costa har den stadigvæk. Mbappe skyder ud fra Mbappe! Rammer stolpen. I don't believe it. Mbappe får den igen. Lad os prøve at skyde med ham. Den her gang, Mbappe! Og målmanden tager den. What the hell? Den får vi lige. Costa, Mbappe. Costa får den igen her. Costa, afgørende mål. Costa. Målmanden tager den. No way. Mbappe. Prøver bare at drible igennem her. Helt alene Mbappe. Kommer ind til skud. Og bliver blokeret. Men hvordan kom min... Well, det var slet ikke overtjent. Hvordan kom man igennem? Det var sådan en aflevering, og så tænker jeg, nå, men fint, den har min målmand styr på. Han står sådan inde på stregen og kigger og tænker, well, okay. Ja, jamen, det var da slet ikke fucking bullshit. Det er godt spillet. Spiller den rigtig fin rundt her. Costa tager skuddet, og Costa bliver vinderen af serien. Costa tager sejren her, spiller en rigtig fin rundt i to, ligger den af, og Costa, den der, den sad faktisk rimelig skidt. Hvordan gik den? Costa, mine damer og herrer, vinder serien. Well, den er ikke, jeg har ikke lige regnet med, at det vil blive sådan en afslutning her, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige nu. Well, det var sådan meget antiklimatisk det her, for jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle sige, men ja. Costa vinder. Skal vi ikke bare... Okay, så det jeg siger nu, det er, at Costa har vundet serien. Jeg skal nok lige sådan afrunde det ordentligt efter kampen og så videre. Men, skal vi prøve at lave en lille ekstra konkurrence mellem dem to nu? Lad os prøve at se, hvem der får flest mål bare i resten af den her kamp. Så er det Rissé. Har bolden ud på kanten. Kan vi finde Mbappe? Det var ikke Mbappe. Hvor er Mbappe? Hallo, Mbappe får den. Jeg vil altså have det skud fra... Okay, Mbappe er heller ikke heldig. Han er virkelig ikke heldig. Fabinho. Finder Jesse. Indlægget der. Ligger lige i hovedet på Costa.
What a goal. What a goal. Og what a delivery. A. Risse. 3-2 kommer vi altså på her. Costa som sagt har vundet serien, men ja, her der cementerer han ligesom bare sejren, kan man sige. Mbappe, det er faktisk rigtig lækkert driblet. Skal vi ikke, vi skal da have et mål med Mbappe. Kom så Mbappe, rigtig fin lavet Mbappe. Hvordan har vi ikke scoret med Mbappe endnu? Det igen, det er bare en aflevering, så han igennem med sådan, altså hvad skal man gøre? En mod en med målmanden her. Det, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan faktisk ikke rigtig gøre så meget andet for at forsvare mod det. Igen, fucking ufortjent. Kommer på 3-3. Han spiller nævner en igennem. Sådan, så klamrer fucking overpowers, der man er. Skorer han selvfølgelig. Mbappe her. Kommer udenom Mbappe. Kommer hele vejen udenom Mbappe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Godt vundet Mbappe. Kante får den her. Brug for lidt støtteløb. Fabinho er den, der kommer af alle. Fabinho får den igen her. Finder Costa inden foran. Så skal den også være der, Costa. Ja tak, Costa med. Var det han? Det var hans fjerde mål. Det må det vel egentlig være? What the hell er der lige sket? Det var sådan, Costa lige pludselig sagde, okay, lad os lige gå ind og fuldstændig ødelægge Mbappe. Nå, godt sparket ind i hvert fald. Og nu 4-3 til os. Fint vundet. Mbappe her. Kan han få vendt rundt os? Mbappe, det er rigtig lækker dribler. Den Mbappe tager hele turen. Mbappe. Hvor det er fucking sindssygt, mand. Fabinho. Den går igen. Jeg vil rigtig gerne have den til Mbappe. Vi prøver bare at skyde med far. Fuck it. Hvor er det så galt, mand. De Gea har bare taget alt, Mbappe er kommet med. Det er helt vildt. Come on. Sidste chance måske. Please, ikke flot lidt af mig. Får den her. Risse. Costa. Får straffespark. Mbappe, this is it. This is it. Der har ikke været en større mulighed for Mbappe nu. For at score det mål. Hvis han ikke får målet nu, Mbappe, så I don't know what to say. Come on, Mbappe. This is it. Let's fucking go, Mbappe. Runder altså de 20 mål. Costa på 24 mål, Mbappe også på de 24 mål, eller på de 20 mål nu. Og hvor har han fortjent det, og hvor er det en fantastisk afslutning på serien her. Vinder 4-3 over ham her, som ikke har fortjent en skid, sorry to say. Heldige footballs med sådan hele tiden, han bare har scoret på. Og vi vinder altså fuldt fortjent. Costa afgør hele lortet. Han tager altså sejren i første sæson i den her serie her. Risse gjort fint indhop, fik lavet 2 assists også. Og vi kan altså også se på de stats, der kommer her. Det var rimelig fortjent, vi vandt. Så for sidste gang i den her sæson af Adventure Dysten, bliver det altså tid til opgraderingstid. Og lad os starte over på Costas side. The main man, som egentlig gik hen og vandt det hele til sidst med en magtpræstation i sidste kamp. Får altså skiftet en spiller ind her, og det er altså ingen ringer end The Sweaty Bailey, som vi sætter ind over på højre bakken for at give Bailey fuldkemi. Jeg synes, det er meget passende, at vi får helt holdet på fuldkemi her til sidst. Så har vi altså Antonio Valencia. Så sådan ser Costas side altså ud færdiggjort her. Meget, meget, meget vanvittigt. Og ikke mindst, så har vi altså også sidste spiller over på Mbappes side. Og det er altså heller ingen ringer end Loic Pettin her. Så vi kan se det. Jeg fandt først lige ud af nu, at vi faktisk ikke får fuldkemi. Nå, jeg sagde det. Ja, okay, så gik jeg lige ud og brugt... Ja, jeg gik lige ud og brugt 6.300 coins på en spiller, jeg kommer til at sælge med det samme igen. Bare for, at vi kunne få fuld kemi på det sidste hold her. Og så har Pettin engang fuld kemi, når jeg sætter ham ind. For fuck's sake. Anyways, fuck, det pisser mig faktisk derinde. Lige meget. I hvert fald, vi kan se holdet her, og det vil jeg altså sige, at det er det sidste, I kommer til at se fra den her sæson her af Adventure Dysten. Som I jo nok ved, så er det jo sådan, at der kommer til at være, altså det er jo ikke sådan, at nu slutter hele serien, der kommer til at være en ny sæson af den her serie her med 2 andre angriber op foran. Og hvem det er, det må tiden jo vise. Jeg har i hvert fald allerede planlagt det nu, og hvornår serien starter, det bliver højst sandsynligt en gang i næste uge. Regner jeg i hvert fald meget stærkt med. Så ja, den kan I i hvert fald, hvis I nyder den her serie her, så kan I i hvert fald også glæde jer rigtig, rigtig meget til næste serie. I hvert fald så er der ikke andet at sige end tusind mange tak, fordi er de som alle sammen. Tusind mange tak for den støtte, der har været på serien også. Det har været fuldstændig unreal. Så
Ja, det vil jeg egentlig bare lige sige tusind tak for. Det har været virkelig, virkelig sjovt at lave den her serie, og specielt som det er jo, når jeg uploader noget, og ser folk faktisk godt kan lide det, altså så føles det bare endnu bedre at uploade serien, hvis I forstår, hvad jeg mener. Hvis I nød serien og glæder jer til næste, hvad kan man sige, den næste sæson af den her serie her, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på videoen, det betyder som altid utrolig meget. Og husk, som altid, hvis jeg er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen, og endnu en gang tusind tak, fordi I er det som er alle sammen. Og vi ses!